Ja, det er Rune. Ja, goddag. Det er Jørgen B. Bertelsen, teknisk forvaltning. Goddag. Du har fået lavet noget god højde på dit hus. Ja, den er godkendt jo. Ja, men 5 kviste. Ja. Det er der naboer, der er klaget over. Og så bliver vi nødt til at tage sagen op. Ja, ja. Men det er godkendt inden vi har jo. Ja, men jeg har kigget lidt på godkendelsen, og den holder faktisk ikke. Hvorfor ikke det? Der er noget teknik i det, og noget jura, som gør, at hvis der kommer indsigelser fra naboerne, så bliver vi nødt til at tage den op igen. Ja, ja. Og meget peger på, at du bliver nødt til at skærme de vinduer af. Hvad med? Med patienter, eller hvad? Ja, jeg tror ikke engang, det kan gøre det. Altså, de skal nok blokkes helt af. Med nogle plader eller noget. Det kan sgu da ikke passe. Jo. Det er noget med, at du kan sidde deroppe og kigge ned i naboernes haver. Ja, der er én nabo. Og han er i hvert fald ikke klaget, det ved jeg. Hvad hedder han? Han hedder Jonas. Jo, det er ham. Oh, shit. Der står her, jeg må ikke nævne det. Det må du altså ikke sige til ham, jeg har sagt. Det kan jeg bare ikke se, hvorfor fanden I har godkendt det så. Det har været tegnet med de kvister på. Det ved jeg ikke. Altså, jeg tror nok, at der er nogen herinde, som har lidt røde ører. Ja, men det kan vel for fanden ikke komme til at kunne over mig, at I godkender noget, der ikke duer alligevel. Ja, det gør det. Jamen, det kan jo ikke passe for helvede. I kan ikke bare sidde og godkende alt muligt pis derinde, jo. Jamen, betyder det så meget, at de vinduer, de bliver skærmet af med nogle... Det er han plade for. Ja. Det gør de sgu, så får jeg da ingen lys ind. Jeg vil sætte nogle lamper op. Hold da kæft. Det ved jeg ikke. Det finder jeg mig sat med ikke i hvert fald. Det kan ikke passe, når I godkender noget, at de så kommer og trænger ham tilbage. Noget helt andet, det er, i sådan et kvarter der med så lav bebyggelse, og så sådan et tårn, altså. Det er jo heller ikke særlig kønt. Det skæmmer jo området. Helt gør det? Ja. Jeg skal i hvert fald ikke have nogle plader på mine vinduer, der. Det, jeg læser her i den her klage, og i... Ja, det er Rune. Ja, goddag, det er Jørgen B. Bertelsen. Goddag. Hvorfor smider du røret på? Ja, det gjorde jeg heller ikke. Jeg løb tør på strømmen. De her vinduer, de skal blokkes af. De kan da ikke bare blive blokket af, mand. Det kan de i hvert fald. De blokker sig her i eftermiddag, og hvis ikke selv går finde ud af, så sender vi nogle folk afsted. Jeg er skidetræt af, at du bare smider røret på, når jeg fortæller dig sådan noget. Ja, jeg skulle ikke smide noget rør på, Marker. Nu skal du lige høre lidt efter. Kan jeg da godt sige dig. De der vinduer, de kan sgu ikke bare blive blokket af. Det kan de vel. En båndplade. Der er da ikke engang beboelse deroppe. Ja, der er flintrende ligeglad. Ja, det er du vel. De vinduer, de skal skærmes af, og de skal skærmes af her i eftermiddag. Har du forstået det? Det har jeg ikke forstået en ski af endnu, det kan jeg godt sige dig. Hvis ikke selv du finder ud af det, så sender vi nogle folk afsted og gør det. Hvordan fanden kan du sige, at de bare skal skærmes af? Det er ord, jeg sætter ved siden af hinanden, og så bliver det til en sætning, der hedder, at de skal bare skærmes af. Åh, satan. Hvem fanden har godkendt mine tegninger, så må jeg jo snakke med dem. Men han er her ikke mere. Nå. Og så kommer der bare en ny mand, og så skal de skærme sig af de vinduer. Ja, det skal de. Vi sender nogle folk afsted her i eftermiddag, for det lyder ikke meget på dig, som om du er særlig samarbejdsvillig. Jo, jeg skal nok skærme de vinduer af. Der er alligevel ikke nogen, der kan komme ind nu, jo. Og de kan bare prøve på at røre huset, jo. De har ikke en skid at gøre ind til min grund, jo. Jo. Nej, det har de sat mig ikke. Jo, det har de sat. Det har de sat mig nemlig ikke. Det var det del med herværk, gå ind og banke noget på mine ruder, da. Herværk? Vi har en dommerkendelse med, og så kommer vi og sætter nogle plader op her i eftermiddag. Og hvis ikke du kan låse op for os, så tager vi en låsesmed med. Du skal ikke gøre nogle plader noget, det kan jeg godt sige. Det skal jeg nok selv klare, når jeg kommer hjem. Der skal nogle plader på. Vi kommer og tjekker det i morgen tidligt, så. Ja, gør det. Ja. Jamen, det er vel der, hvor den er. Ja, det er hun nok. Så mangler vi bare lige det sidste. Jeg skal lige fortælle dig, at jeg har talt med Heidi. Jeg hedder ikke Jørgen B. Bertelsen, jeg hedder Palle Bo. Åh, det tænkte nok. For satan. Jeg kunne godt tænke det. Hej, det er en køder. Og jeg skal lige sige på Jonas' vegne, han er fuldstændig uforskyldt blevet draget ind i den her sag. Jeg vil ikke forstå det. Lige om et øjeblik kan du høre, hvad morgendagens telefonjoke kommer til at gå ud på. Men inden da skal jeg lige minde om, at telefonjoke-podcasten er gjort mulig af en sponsor, der hedder Hotels25.dk. Det er en hjemmeside, der kan hjælpe dig med at finde de billigste og skarpeste priser på hotelværelser rundt omkring i verden. Det er nemlig sådan, at præcis det samme værelse, det kan koste forskelligt fra den ene hotelsøgeside til den anden. Og Hotels25, det går ind og søger på en lang række af de helt store hotelsøgesider på én gang. Det er meget simpelt og et rigtig godt produkt, som jeg varmt kan anbefale. Hotels25.dk. Men han mener, at du er delvis skyld i uheldet, fordi du har solgt ham en defekt bil. Ja, det kan jeg jo ikke. Det har jeg ikke. Hvad skulle der være defekt med? Styrtøjet. Nå,